Hvis man så tager fra den dag, at det møder, og den dag, I så ligesom træffer beslutningen om at gå i gang, og tager til den dag, vi sidder nu i dag i 2014. Hvordan har udviklingen så været? Jamen, jeg synes, den har været eksplosiv. Og jeg synes næsten, at vi kan starte med at snakke om, at vi lige har vedtaget en ny strategi, hvor vi, hvad skal man sige, fra at være det projekt, vi startede op for at se, hvor langt vi kunne bære det, til nu har vi lavet en ny strategi, hvor Skuldelev Excellence er strategisk forankret i FC Københavns opfyldelse af de økonomiske og de sportslige målsætninger. Og det er den største blåstempling af det her projekt, at vi nu helt på øverste direktionsgang og bestyrelsesgang er vedtaget nu, at Skuldelev Excellence er en central del og en central og strategisk betydning for FC Københavns fortsatte kommercielle og sportslige succes. Det er for os den største blåstempling, at nu bliver der skillet til, har vi egenudviklede spillere, der kan gå ind i truppen, har vi egenudviklede spillere, der kan bidrage til spilletid, at den FCK-identitet, vi rigtig gerne vil se, den kan vi bidrage med ved at have egenudviklede spillere i truppen. Og kigger vi over de 5 år, konceptmæssigt er vi kommet rigtig, rigtig langt, synes jeg. Vi har et rigtig stærkt model, det vi kalder Skuldelev Excellence-model, hvor vi er bevidste om alle vores parametre i vores trænings- og præstationsmiljø. Hver eneste spiller hos os har en personlig udviklingsplan, hvor vi tager udgangspunkt i en analyse af spillere inden for 6 faktorer. Og de 6 faktorer, hvad skal man sige, bliver spillerne analyseret, og der bliver så lavet, hvad skal man sige, en udviklingsplan i forhold til, hvad for nogle ting skal spillerne udvikle sig inden for de her områder her. Og så er træningsstrukturen jo så skruet sådan sammen, at vi har typisk 6 ugentlige træningspas og en kamp. Og så bliver strukturen meget sådan, vi siger, fordi når vi snakker uge 15 og ned efter, jamen der går vi meget op i det, vi kalder basiskompetencer. Det vil sige, at hver spiller har stadig en udviklingsplan, men der er også en stor grundpakke, alle skal igennem. Hvor vi sådan siger, at der er nogle basistekniske ting, folk skal igennem. Der er nogle basistaktiske ting, vores spillere skal igennem rent uddannelsesmæssigt. Der er nogle fysiske ting, der skal. Og der er hele det mentale område, som vi så har delt op i 3. Men hvor der er en masse områder der, vi forsøger at udvikle og uddanne spillerne indenfor. De her 6 ugentlige træningspas, der er de fra uge 15 og efter sommerferien, også fra uge 13, er jo ligesom delt op i, at de 3-4 træningspasene, de er meget individuelt fokuseret. Det er der, hvor vi arbejder med det, vi kalder de individuelle basiskompetencetræning. Og så har vi så yderligere 2 træningspas, hvor vi arbejder meget med hold, og så har vi en kamp til sidst. Og det der er en af mantraerne, det er at ramme den perfekte balance mellem det individuelle fokus og det holdmæssige fokus. At Vi ser talentudvikling. Det er ikke en solosport. Det at blive en dygtig fodboldspiller, det er ikke en solosport. Der skal være stort individuelt fokus, men holdet bidrager også væsentligt til talentudvikling. Vi skal huske, at fodbold er en relationel sport. Det vil sige, det er væsentligt, et af de væsentligste, hvad skal man sige, parametre i at blive en dygtig fodboldspiller, det er at kunne spille sammen med andre. Jo stærkere teamdynamik der er, jo stærkere relationer der er mellem spillerne, både på banen og uden for banen og som socialt og så videre, jo stærkere kan holde præstere, og jo mere kan holde bidrage til, at den enkelte spiller også bliver dygtigere. Hvis man så bevæger sig lidt op i aldersgruppe, altså for de her uge 14 og 15, som du var inde på, og op i uge 17, uge 19, hvad kommer der så på der? Jamen der flytter vi balancen lidt mere over på holdet. Der skal holde bidrage endnu mere til. Og vi bliver endnu mere, hvad skal man sige, konkrete. Vi går fra det, vi kalder, hvad skal man sige, individuel fokus til endnu det, vi så kalder rolle. Hvor man siger, jamen så er man en højre bak, så er man en midterforsvar, så er man central midt. Der kigger vi bredere på uddannelsen på de yngre. Fra uge 15 og 16 års alderen ned efter, der vil vi gerne have, at de spiller flere positioner. At de roterer blandt positioner. Det vil vi ikke have på uge 17-19. Det kan godt være, at der er enkelte spillere, som er det, vi kalder multifunktionelle spillere, som netop spiller forskellige pladser. Men vi går mere og mere ind i det og siger, nu er du, har du en rolle. Nu skal du inden for de næste 3-4 år blive sandsynligvis højre bak på vores Superliga-hold, eller du skal blive angriber på vores første hold, eller venstre bak, eller hvad det nu er. Så der begynder vi at målrette og gøre den endnu mere individuel, hvad skal man sige, rolle
fokuseret vores uddannelse af spil. Hvis man ser på den overgang, de så skal ind i, de dygtigste og heldigste af dem, kan man sige, omkring U19-hold, dem der skal et stykke længere op. Hvordan arbejder I med den overgang, der så vil være fra U19-fodbold til senior? Ja, men det er jo den transition, der er mellem at være ungdomsspiller og seniorspiller, er jo en af de absolut sværeste, man overhovedet kan forestille sig. Man kan kigge på rent talmæssigt. Hvis man kigger på fodbold Danmark, altså, vi har tal liggende, der hedder, at 20-25 i gennemsnit på en årgang i Danmark bliver professionelle fodboldspillere. Og det er sat op imod, at der er rigtig mange, der spiller U19-liga. Og vi har en trup på en 20-25 spillere. Så det siger sig selv, at det er ikke alle, der kan blive professionelle fodboldspillere, desværre. Dem vil vi selvfølgelig gerne have, så bliver så høj som overhovedet muligt. Men målet er rigtig, rigtig svært. Det skal man huske i den sammenhæng. Men vi gør jo rigtig meget ud af den sportslige sammenhæng. Det er måske en af de vigtigste områder, der skal være mellem vores første hold og vores U19-hold. Det vil sige, at spillerne oplever den samme spillestil, spillerne oplever den samme træningsmetodik, og hele kulturen, alt det, der ligger i kulturen, er der utroligt tæt sammenhæng. Det vil sige, at vores U19-træner, assistenttræneren for Superliga, altså hele vores trænergruppe omkring U19-holdet, og selvfølgelig specielt Morten Gran, vores U19-træner, Brian Riemer, assistenttræner på Superliga-holdet, snakker utroligt tæt sammen. Yderligere er der jo en naturlig tæt dialog med Johan Lange og med Ståle Solbakken, Anders Storskov, hele det setup, der er der. Der gør vi utrolig meget ud af, at den sportslige sammenhæng, den dialog i hverdagen, træningsmetodik osv., at der er så tætte, skal man sige, sammenhæng i alt, hvad vi gør der, som overhovedet muligt. For den sportslige sammenhæng sikrer spillerne et langt bedre fundament, at når de forlader U19-holdet, så skal de op og deltage i de samme øvelser, i spil på den samme måde, og det jeg nævnte før. Det letter simpelthen overgang, altså det vi kalder transition mellem U19 og første hold. Jeg synes, vi har, hvis vi kigger på outputtet, så har vi, siden vi startede, har vi 9 spillere, som har fået debut i Superligaen. Vi har øget det, vi kalder antallet af spilminutter, som er det vores væsentligste parameter. Den har vi øget fra meget, meget få procent, til vi i den her sæson har 13% af den samlede spilletid udgøres af skulevekslingsspillere. Og det vil sige, der tager man simpelthen de spillere, som er egenudviklet, og dividerer op i det her berømte tal, 32.670 minutter, og siger, hvor mange procent af det er egenudviklede spillere. Og der ender vi i den her sæson på 13%, og det er faktisk uden Cornelius, fordi vi rent sådan teknisk ser Cornelius, som jo, han er jo regulært købt tilbage til klubben. Så han tæller selvfølgelig også lidt med i vores øjne, og så vil tallet selvfølgelig være højere. Men det taler vi stolt af.